Yo boys and girls, velkommen til en ny video, og det er sgu en ny vlog. Første vlog for i år, og jeg skal nemlig til LAN. Jeg skal til TBNG som streamer og youtuber der, så det bliver skide hyggeligt. Jeg var der også sidste år, og det er mit første LAN i år, så det bliver dope nok. Vi har den 5. januar i dag, og jeg skal ligesom have pakket min PC. Jeg har en del, jeg skal pakke her. Som I kan se, så skal jeg pakke mit to skærme og sådan noget. Men heldigvis, der ligger LAN sådan 5 minutter fra mig, så det er ikke så galt. Jeg ved nemlig ikke, om jeg skal have pakket dem her med. Det ved jeg ikke, fordi jeg ved ikke, hvordan lyset er sådan noget. Især om aftenen, så plejer de at slukke for lyset og sådan noget. Så jeg ved ikke, hvordan det vil være på streamen, om mit cam bliver alt for mørkt. Men det lys der, det lyser også bare overdrevet meget. Så jeg ved ikke, om jeg skal have dem med. Jeg kan altid tage ned og hente dem senere, fordi de ligger sådan 5 minutter. Så det er mega nice. I hvert fald, så skal jeg pakket. Og selvom jeg ikke magter at pakke, så skal jeg pakket. Det er virkelig det værste ved LAN, det er, når man skal pakke. Fordi jeg bruger sådan i hvert fald en time plus på at pakke ned og op og så videre. Det tager bare en krig at pakke. Nok 20 minutter til en halv time at pakke ned, og så 20 minutter til at pakke op igen. Og så skal man pakke det ned igen, når man skal være hjem, og ja, pakke det op igen. Men det skal ligesom gøres, der er ingen, der gør det for nogen. Men det er skide hyggeligt til LAN. Det skal nok blive griner. Det er ved at være i hvert fald et halvt år siden, jeg var til LAN. Det var til DH-LAN. Det er i hvert fald lang tid siden, jeg var til DH-LAN. Så det skal nok blive griner. Jeg glæder mig til at møde en masse af jer, folkens. Jeg ved, der kommer en del, der ser min stream til LAN'et, så det bliver nice. Jeg tror, der er omkring de der 300, der kommer til LAN. I hvert fald, så vil jeg få pakket, og så ses vi lige om lidt. Her ser vi Maxa i hans vante habitat. Han er lidt svært ved at få computer. Har du været at finde hul, eller? Ja. Hej alle sammen. Velkommen til. TPNG 18. Jeg tror, det bliver et mega fedt lane, det her. I tænker sikkert, hvem er den idiot, der har taget Max' kamera? Jeg siger, det er Lemmy for Vinde. Skud. Lemmy for Vinde. Twitch. YouTube. Hele. Underfilm. Det er fedt. Det kommer sikkert ikke med i videoen, men jeg skal altid lave shout-out til sig selv. Men i hvert fald, nu ved jeg ikke, om Max kommer til at lave den, men nu har jeg lavet en intro for ham. Velkommen til TPNG 2018. Og streamers, vi er blevet... Så det bliver, jeg tror, det bliver fucking fedt lane. Så jeg glæder. Hej. Prøv lige at tage brillerne på. Nej, Molly, hun skal også lige have nogle af dem på. Oh shit, det er fucking gamerbriller. Jeg har hørt, at man skulle ramme 100% headshot, så. Ja, det kan han også. Jeg har et spørgsmål til Molly. Okay, hvad er det? Hvad er for en gruppe, lille har slået ihjel for at se de her bukser? Oh shit. Det er ikke skraldebukserne. Det er ikke skraldebukserne på. Nej, dem har du... De er gået i stykker. Nå, dem har du ikke smidt ud endnu. Eller dem... Man kan bare se, at Molly hun har gået på hovedet i de bukser der. Fucking... Vi købte dem i går. Det her, det er fucking... Swag Nation. De er fede. Eller sådan noget. De passer godt til brillerne. Jeg tror, det er ægte læder. Ja. Nej, eller sådan noget. Det ligner ægte læder. Jeg tror, det er sådan noget for en hund eller et eller andet. Flemming, what are we going? Sådan har man en hund i dag. Hvad skal man? Ja, det viser det. Ja. Det drejer sig om, det er at sno armbåndet op med en hånd. Nej. Klem de to fingre ind. Ja. Lås dem. Ræk hånden. Stræk de to fingre. Lige præcis. Over knoerne, som er først. Det næste, man så gør, det er, at man konkurrerer mod den anden. Så siger man 3, 2, 1. Den, der klapper først, er vundet. Så nu spiller vi her med en øl op i varmen. 2, 1. Det er svært. Jeg har fucking også fældet. Fucking... Hurtigt. Når jeg ser de her briller af, så tror jeg bare, alt det ser bare orange ud. Jamen for mig ikke, så er det ekstra, fordi de er ekstra orange med dem her. Ja. Det her lane, det bliver så langt med hende der i baggrunden. Hold kæft, hun snakker, hun gør. Hun er så irriterende. Hun snakker konstant, som man skulle søge tro, hun har fået mundt i. Hej Molly! Så har vi Max på bad. Jeg er på badeferie. Jeg har det hele. All inclusive. Max, han har ikke forstået, at vi er i december måned. Januar. Nej, men så. Der er det hele. Hvor er poolen? Det er den vej. Det sjoveste, der kommer herop, det er Mollys nordjyske. Det lyder så irriterende. Så sagde ham fra Pude også lige til mig. Ja, hvorfor tror du? Han sagde, man kan godt høre dem deroppe fra. Ja, hvorfor tror du? Ja, lækker. Kan du lige gå lidt længere, fordi så kan jeg få det sådan som en Molly, prøv at se. Prøv lige ikke se dum ud. Det er nogle gode tubes, de har her.
Man kan faktisk bare filme Molly en hel vlog, fordi hun er så underholdt bare at kigge på. Og nu spiller hun slåsejs på gulvet også. Så lyder hun så. Hun lyder som en val, der strander, når hun griner. Prøv at lægge mærke til det. Skal hun ikke have lidt større bryster? Det er vores veninde. Mange mennesker lige der skulle til at gøre det. Det ligner bare overhovedet ikke. De er færdige. Lille Peter, edderkop, kravl, edderbæk. Jeg tror, min svim er træt af dig, Molly. Det tror jeg også. Prøv at se, det er selv, de siger. Fjellefar gider ikke engang mere. Der er så langt. Der er fucking langt til søndag. Det kan man ikke. Jeg sidder ved siden af hende. Ja. Hvad er det problem? Hvorfor tror du, vi har sat os derovre? Ja. Det er mega sjovt at se, når Fjellefar han laver giveaway. Sibus, så kommer der bare rigtig, rigtig mange mennesker til. Stream og folk vil gerne sige hej til YouTube. Hvad så, Bjarke? Skal du lave ballade, eller hvad? Okay, vi lagt spam lidt mere, så nu. Hej. Hej. Okay, vi hej blog din mor. Vil du sige hej til YouTube? Jeg skal sige hej til YouTube. Ja. Nej. Det er fucking Nilla Big Boy. Det er Big Boy. Ja. Vil du være på YouTube? Okay. Hvad så, Centra? Det er fucking Christa. Vi kan bare spørge mig om sådan noget. Yes. Jeg har ikke glemt ikke. Hvorfor har jeg din tur? Hej. Live donations. For 20 kroner og sådan noget. XD. Tak for det. Den går skattefrit. Salut. Salut. Hvad så, folkens? Velkommen til alle sammen. I kan godt høre mig fint nok, ikke? Hvad så, Frederik? Hvad, Axel, tillykke med det der svær der for i dag, mand. De vil have, at du skal komme og sige hej, eller? Hej. Jeg skulle lige tage og skrive i din chat. Nå, okay. Jeg ved ikke... Jeg kan lige skrue lidt op. Der er gang i den. Ja. Hvad så, Nico, mand? Ja. Du kunne lige få et bicep-flex der. Tak for sub, bro. Hvad så, Nico, mand? Tak for dit sub. Hvad så, Molly? Boom! Hvad så, Søbix, man? Tak for dit sub og sådan noget. Velkommen til. Kan vi få noget hype i chatten for Søbix? Tak for det, bro. Også lige bicep flex for Molly. Hvad så? Ja, ja. Du har lige bicep flex her. Tak for subbet, man. Long time, sucky, sucky, fucky, fucky, one time, Hong Kong, Hong Kong, one time, Hong Kong, one time, one time, one time, one time. Kan jeg købe en toast til dig? Det behøver du ikke. Kan jeg købe en toast til mig? Molly, hun vil gerne have en toast, siger hun. Det ligner mig på ingen måde. Ja, jo, det ligner lidt Molly og Vini. Molly, man skulle tro, det var. Wow, live donations. En toast og sådan noget. Jeg kunne godt bruge den toast der. Okay, du får det. Må han få den? Oh shit, live donations. Så er der bare toast og sådan noget. Nej, jeg er ikke sur på dig mere nu. Det er dejligt. Jo, jeg sagde, at den ville jeg gerne have senere. Nej, det er svært. Kasper, den er ikke svært. Johan, er I klar? Det her, det er fucking arbejds. Ja, ja. Oh, hvad så? Jeg var 1000 bytter fucking... What? What? Dingo! What the fuck? Fordi jeg er på skærmen, så skal vi så have det godt. What the fuck? Jeg har slet ikke set det. What? Dingo for helvede, man.
What the fuck? Okay. Oh, det er sygt nok. Prøv at høre det. Jeg har lige lavet det. Ja, jeg prøver at høre det. Prøv at høre det. Det er faktisk sygt nok. Prøv at høre det. Yo. Hey. Okay. Muscle gang, muscle gang. Er det ikke sygt? What the fuck? Det er fucking muscle nice, gang. Det der. Må lige lave at snakke om mig? Okay. Hvad så, Centra? Big boy. Det er fucking sygt, det her. Føj for helvede. Mmm, toast. Ja, du lugtede. Ja, det er ikke det. Toast for helvede. Du kan lige åbne den. Jo, det kan jeg godt. Max er too strong, ja. Skal jeg også... Det er Max. Hallo, hvad så flygtrutter, bro? 20 minutes later. Hey, jeg har lavet 30 sek. Molly fik lidt hjælp af chatten. Johnny, kan du lige smide den så, Johnny? Jeg skal altså også lige høre den. Shout out Lucas Dame. Molly game, Molly game, Molly game. Molly game, Molly game, Molly game. Molly game, Molly game, Molly game. Big monkey boy. Yes, you. Molly spiser meget mad. Molly husker ud af skide. Lad mig lige høre den. Jeg skal høre den. Hør den til sidst. Molly game, Molly game, Molly game, Molly game, Molly game, Molly game. Molly game, Molly game, Molly game. Har du tid til at hjælpe os? Hvad er det? Vi har en masse US. Jeg har en masse, vi skal kaste ud. Jeg sidder lige og streamer nemlig. Skal jeg bare kaste ting ud, eller hvad? Jamen, hvis der er nogen, der kan filme det, så kunne jeg egentlig... Hvis I kan filme... Så kommer Max op på scenen nu. Du må da heller ikke, og så er det bare roligt. Ja, Chuck! Max, han står på scenen. Max, han er på scenen! Fuck, der er en t-shirt! Nej! Ej, hvor snyd, man! Nu har jeg endelig fået sat mit setup op, og jeg ved godt, at jeg ikke fik filmet så meget til LAN'et, men jeg glemte alt omkring det, fordi at det var fandme hyggeligt, det var. Der skete så mange ting. Det må jeg sige. I forhold til sidste år, så er LAN'et blevet meget, meget bedre. Deres LAN, det blev til PNG, det blev holdt for første gang sidste år for et år siden, og der var det altså slet ikke på det niveau, som det er lige nu. Det er blevet sidste år, der var omkring 300 i år. Så var der 600 deltagere i alt. Og streamer. Vi fik ligesom hele centrum af hele landet. Vi skulle sidde sådan i midten af det hele. Og det var faktisk mega godt set op i forhold til sidste år. Så lad os sige, landet det er sgu blevet nice. Så jeg kan kun anbefale til PNG. Det var skide hyggeligt. Man kunne også køre go-kart. Og der var kantine. Og der var et sted, hvor man... Jamen, der var det hele. Det var sgu... Det eneste nederen var, at der blev fucking varmt derinde. Men det var så det. Det er normalt til LAN og sådan noget, så bliver der jo virkelig varmt. Men i hvert fald, at ting, de kunne gøre bedre, det var, at der blev lidt køligere. Fordi når jeg sad og streamede, og der var så varmt, så blev jeg altså træt. Og jeg kunne godt mærke, når jeg sad sådan bare de der 2 timer sad og streamede, det til sidst så blev jeg sådan bare halvtræt, fordi der var så varmt. Jeg kampsvede til sidst. Men det er det eneste. I hvert fald, så synes jeg, LAN var skide hyggeligt. Fik Ella, han var også forbi og stream. Han kom forbi. Så var Fjallefar der som streamer. Så var Molly der, selvom hun ikke streamede. Så var der en masse andre streamere og Lemmy. Han var så flink og kom forbi fredag. Han hentede mig også, så det var super hyggeligt. Der var en masse, serier. Jeg mødte en masse subscribers, og det var skide hyggeligt. Det var fandme hyggeligt, det var det. Jeg synes, det har været skide hyggeligt LAN, og jeg kan kun anbefale til PG.
og jeg håber selvfølgelig, at I får muligheden for at komme med næste år, eller næste gang, de holder det. Men i hvert fald, så håber jeg, at I nyder den her video. Jeg ved godt, at jeg ikke har fået uploadet så mange vlogs og det der, og grunden til, at jeg ikke har fået gjort det, det er bare, jeg er ikke så meget inde til det der med vlogging der. Jeg vil prøve at få gjort det bedre her i 2018, og især når jeg flytter til Aalborg sammen med lillebror Michael, så vil jeg prøve at se efter, om jeg kan få vlogget mere. I hvert fald, så håber jeg, at I nyder den her video. Og i hvert fald, smid et like, smid en kommentar, og så ses vi i næste video. Peace out. Hey. Okay. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Muscle gang, muscle gang, muscle gang, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er muscle gang. Er vi enige eller hvad? Det er muscle gang.